udvikler mig meget personligt med min teknik og styrke. Man lærer, at det ikke kun er mig, men at det også er alle de andre. Der skal være plads til alle, og i fælles flok løfter vi bedst. Det er fedt at have spring her, fordi at alle gerne vil, og så hjælpes vi med at springe og rette på hinanden, og så udvikler man sig stærkt. Vi er gode til at se alle elever og få alle elever med og udfordre dem på det niveau, hvor de er. De kommer over til mig, når det så ligner, at jeg er ved at gå fuldstændig død, så siger de, kom så kend lige den, du kan godt, og så er man lige det der ekstra. Nogle har lavet meget gymnastik, og nogle har ikke lavet noget gymnastik før, og vi klæder dem på til at kan lave et rigtig godt og varieret opvisningsprogram, når vi når dertil, og også klæder dem på til at kunne komme ud og lave gymnastik efter skolen.